det har faktisk været en rigtig, rigtig stor oplevelse for mig personligt. Rasmus Tillander og Lukas Klitten har besøgt Barnets Blå Hus i Vesthimmerland, der er efterårets modtager af AaB's pris, hele Nordjyllands håndsrækning. Vi har fået nogle historier fra forældre og børn, som har siddet åbent op over for os i forhold til at leve med en partner, som har været stofmisbruger eller har været alkoholiker, og kunne sidde og høre børn og forældre åbne op og fortælle om, at de er kommet videre via det her projekt her. Det berører en med, og så et fantastisk stykke arbejde, der bliver gjort her. Skal jeg skrive ind i titlen? Jamen, vi prøver at hjælpe de her børn så godt som muligt, som de børn, som vokser op i familie med alkohol og stofmisbrug. Og de kan komme og få noget terapi, men de kan også komme og være en del af noget netværk. De kan lære at få nye venner og finde ud af, at jeg er ikke den eneste i verden, der har det sådan her. Både børn og forældre er velkomne i Barnets Blå Hus, der hjælper mellem 30 og 40 børn årligt. Det giver os en masse tryghed, og vi føler os bare hjemme her og hørt, og det er rigtig dejligt. Vi hører mødre og fædre fortælle om, at de pludselig kan finde ud af at få nogle nye bekendtskaber, som de kan vokse af. Altså det at blive bekræftet, og at man kan begynde at tro på sig selv, det tror jeg, det er den dyrebareste ting, vi kan give hinanden. Og det er en aldersgruppe 0-13 år, vi arbejder med lige nu. Og det, vi kan tilbyde, det er, at de kan komme over og være med i nogle grupper, hvor vi laver noget gruppeterapi. Fra først jeg kom her, der var jeg meget usikker og bange, og vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Og det har jeg fået rigtig meget hjælp til her i Barnets Blå Hus. Og til at tage nogle gode beslutninger for mig og mine børn. Og da jeg startede herinde, der havde jeg også sådan lidt ryggen mod muren. Der bliver gjort et kæmpe stykke arbejde her. Og der er, når du kommer ind her, du kan mærke, at forældre og børn er glade for at komme her. Der er en fantastisk ro her i lokalet og en god energi. Det har virkelig været en stor oplevelse for mig og Clint at være på besøg her. Og besøget af AaB-spillerne vagte smil og glæde hos børnene i Barnets Blå Hus. For mit vedkommende har jeg jo en fodbolddreng. Og han er rigtig glad for fodbold. Så vi har set frem til den her dag, og når vi skal ud og se den spille, så er det også fedt. Altså det er jo spændende både at høre spillere fortælle om, hvordan deres hverdag er, men også at kunne bidrage med at fortælle lidt om, hvordan andre mennesker også har nogle udfordringer, de slås med. Og til at hjælpe med de udfordringer, donerer AaB og Spar Nordfonden i alt 2 kroner per tilskuer til AaB's hjemmekampe i 3F Superligaen i dette efterår til Barnets Blå Hus i Vesthimmerland gennem hele Nordjyllands håndsrækning. Det betyder bare, at vi kan komme ud og få lavet noget rigtig lækkert arbejde for de her børn også. Og lige præcis alt det her gode flødeskum oveni, og måske faktisk en lille ekstra indsats for lige præcis de børn, som måske ikke kan klare at være en del af vores terapigrupper. De har faktisk brug for også at komme i Barnets Blå Hus og få noget opmærksomhed. Jeg jubler hver gang, der er nogen, der vil støtte, fordi at jeg har kunnet se og kan mærke, hvor meget det hjælper. Og kan hjælpe i fremtiden for andre familier. Så tak for det.